Velkommen til udstillingen i forbindelse med Køge Ringstedbanens 100-års jubilæum for åbningen her i august 2017. Udstillingen er skabt i samarbejde mellem Køgearkiverne, Skovbo Lokaliske Arkiv og Østjyllands Jernbaneklub. Efter at vi har haft udstillingen kørende i hele august måned i Køge, så har vi flyttet den her til Ringsted, og vi har fået med stor og meget fin velvilje fra Nordeas Ringstedafdeling lånt deres vægge her i deres kundecenter, således at vi igen kan fremvise Køge Ringstedbanens fra start til slut her i 100-året. Men man havde stadigvæk en gammel reservemotorvogn, som direktør Nielsen købte under krigen over fra Varde Grindsted. Og den gik ikke så godt. Og da DSB de samlede de her triangmotorer sammen, de havde en 5-6 stykker tilbage af dem, der kaldes MC fra 651 til 655, så fandt direktør Nielsen ud af, at han kunne godt bruge en af de der triangmotorvogne, som var ensrettet, både til Østjyllandske Jernbane til erstatning for en af deres andre triangvogne, og Køge Ringstedbanen kunne så samtidig blive moderniseret lidt, hvis de så fik en ny motorvogn. Det var lidt bedre at kunne, end de to andre til at kunne trække godstoget, og den fik så M4, og skinnebussen fik så M5. M3, det var en motorvogn, som også kom fra statsbanerne. Den kom i omkring 34, og det var også en ensrettet motorvogn, men den ombyggede man, så man lukkede enden på vognen, således at man stadigvæk kunne have posten. Det var således, at Køge Postkontor og Ringstedbanen, de havde en overenskomst, således at de havde et postbyrå-tog hver morgen fra Køge til Ringsted og fra Ringsted til Køge. Og lige bestemt var det således, at postvæsenet, de ville jo ikke have nogen fremmed adgang til deres post, således at i M3, når den kørte, så blev den afdeling, som den lukkede inde på rum var bygget over, den ville låst af, og så havde postmanden, han havde sit eget sorterskuffer indbygget bag i det, og der fik han posten sorteret rundt og fik modtaget pakker og alle de der ting. Og skinnebussen havde noget tilsvarende i den kolde ende, som man kalder den i B-enden. Der blev bygget et reolsystem også op, og så kunne man automatisk lukke dørene, således at heller ikke der var nogen indgang uden fra A-enden, hvis man kan sige på den måde. Og det virkede faktisk lige til den sidste dag, at banen kørte den 31. Og det på trods af, at postvæsenet jo mange gange havde sagt, at nu ville de afskaffe det der. Men Køges postmester, han var tro mod Køge Ringstedbanen, så den fik lov til at være der lige til det sidste. Vi skal lige have lidt data omkring Køge Ringstedbanen. Som sagt, den er åbnet den 4. august 1917. Dagen i forvejen, den 3. august, det var sådan en præsentationstur, men officielt er den 4. august 1917. Den er 33,2 km lang. Sporvidden er 1435 mm, og der er skinnevægten er 22,45 kg per meter, og det er de samme skinner, der har ligget lige fra 1917 til 1963. Den maksimale hastighed på banen, den var 45, og det var sådan set nogenlunde også det, som man startede med, så det var jo ikke det store udvidelse, selvom det fik en skinnebus, der kunne køre noget mere, men sporets tilstand og de andre ting gjorde, at man nok skulle holde sig lidt nede på de der 45 km. Der er en maks stigning på de store ting på 10 promille, og kurveradius er 410 meter, og den er nedlagt den 31. marts 1963.
I forbindelse med, at vi talte om flere gange, at banen den jo var billigt drevet, og at man skulle sørge for at få så mange indtægter som muligt, så tror jeg, at den er en af de privatbaner, som fik lavet flest stoppesteder rundt omkring, næsten for hver markvej, var jeg lige ved at sige. Jeg har her en liste, som tydeligt angiver, at det var i hvert fald ikke, hvis ikke, og folk skulle ikke gå ret langt for at komme ud og køre med toget. Køge station fra 34, den blev kaldt Køge Vest, og der kan jeg lige sige, at fra 17 og så til 34, der var det DSB, som ekspederede alt passagerer og gods og andre ting. I 1934, der købte de grunden over for Køge station, og dertil byggede man så en lille stationsbygning. Det var sådan en slags bungalow. Kan sige. Der var en ventesal, toilet, og der var et stort trafikkontor, og der var så to små værelser, som man siger, til kontorer og sådan nogle ting. Det ene, det blev brugt til arkiv, kan jeg huske. Og det gamle stationsbygning, det var sådan en stor træbygning, og den blev brugt til at starte med, altså til at og den indeholdt en åben loggi en lukket loggi, og så var der to små kontorfaciliteter. Og til sidst så var der ikke andet brænde og ting og sager, olie og andre ting inde i det der. Den blev så fast station. Der var to perroner, og så blev der så selvstændig salg af billetter og gods. Og så fulgte den statsbanestrækningen et stykke derudad, ud over Slagteriovej, hvor det var statsbanerne, der så lukkede bumlene ned ved Slagteriovej. Og så drejede den skarpt af og kom ud til deres firesporede remisebygning. Og det var egentlig meget skægt, når vi nu nævner den, for det at da de fik motorvognene, så var de jo lidt længere end lokomotiverne. Og så for at de kunne være i remisebygningen, så blev portene, det blev skåret, der blev skåret et hul, således at puffen, den kunne rave ud, og så blev der sat et par kasser uden på den udvendige side på to af remisseportene. Inden for i den ene af dem, der blev bygget lidt ud, således at M2, det var den længste, den kunne komme ind og holde der. Men der var et lille værksted, og inden på den anden side af værkstedet, der blev boret fire huller, således at de to motorvogne, der så skulle stå der, de kørte ind. Og for at de så kunne være der, så havde den ene af dem, den havde så pufferne inde i værkstedet, og tilsvarende den anden, den kunne lige være der, men så havde den pufferne, bagpufferne hængende ude bagved i nogle kasser. Skinbussen, den kom så ind i den fjerde port, og der var så en lille væg, der var afskåret fra, men den kunne lige være derinde, uden der blev gjort noget. Og det var egentlig heldigt, at det var der, den holdt, for det at det gik jo ikke helt så godt. Det 1. januar måned 63, der nedbrændte jo remisen og alle tre motorvogne. Og skinbussen, den undgik med nød og næppe at blive flammernes bytte også. Der fik nogle sår på siderne, som vi kalder det. Og den blev trukket ud af Falsk Redningskorps og blev så reddet på den måde det også. Ikke? Og det var for det, der var den der skillevæg imellem, at den så kunne gøre det. Så byggede man en lille lavbygning, og det var sådan set en lille remise, men den blev ikke rigtig brugt til noget. Der havde de nogle forskellige værkstedsmaterialer og andre ting dernede. Men hvis vi kører lidt videre med de her standstiksteder, som er lavet for at tjene lidt penge. Det næste, det var Københavnsvej Trinbræt. Det blev lavet i 29. Og det lå lige til banens slutning. Øh,
Ølbyvej Trinbræt, det var det næste. Det lå 1,7 km fra, og det var i brug fra 1929 til 40, og der var ikke nogen perron. Men jeg har ladet mig fortælle, at hvis folk skulle af ude ved Gammel Køgegård eller et andet, så er det lettere at stå af ude på Ølbyvej og køre helt ind til stationen. Så var der Åsen Trinbræt, som også var der fra 29. Så lå det Lelling Østermark, og det kaldte man senere Østermark. Og det var der fra 29 og også lige til Banelunden. Så kom vi til Lellinge station. Nye Lellinge Trinbræt 7,6 fra 29, og det var de sidste år med en kort perron. Og så kom vi så ud til det næste, der hedder Yderholm Holdeplads, 8,3 km. Og det var en temmelig stor ventesalsbygning, og der var cykelskur, og lige bagved, der lå Yderholm Kro, og der havde man jo så de store udflugtstog. Hvor man trak ud om søndagen, og folk kunne spise, og så nogen kunne så blive i kø og bade på Køge Badestrand, men andre havde så den kø. Politikens blå tog, det har været derude nogle adskillige gange, men der har det så været Østbanens diesler, der har trukket toget derud. Så var der et, der hed Vemmendrup Trinbræt. Og det var kun i brug fra 29 til 1940. Så var der et, der hed Lundsgaards Trinbræt. Det lå 9,4, og det havde en lille perron og sluttede først også i 63. Så kom vi til Bjergerskov station, og der var der et sidespor, og der var det, man kalder en kreaturfond. Og det er apropos Bjergerskov, så kan jeg lige komme med sådan en lille personlig tilføjelse. Bjergerskov station, den var sammen med Sneslev bestyret af en stationsmester. Der var således Sneslev, den måtte allerede brugt under omkring slutningen af 50'erne, da stationsmesteren han blev syg, og så blev det ekspeditrice. Men Bjergerskov, den fik en stationsmester nede fra Esfø Præstø Mærenbanen, og bare apropos, så var det min farmors bror, Axel Mortensen, og han kaldte sig så Vingø til sidst. Og han blev startet på Køge Ringstedbanen som togbetjent fra 1917 og så til omkring en slutningen af 20'erne. Og først i 30'erne og så lige til 61, der var han stationsmester i Bjergerskov. Og den klarede han rigtig fint. Der var 2-3 poster der, og Bjergerskov var jo sådan lidt af en lidt fin station, for lige over for stationen, der lå et hotel. Og der blev jeg til at holde nogle fester og nogle sjove, andre sjove ting. Og jeg kan da fortælle, at når han holdt fødselsdag og sådan noget, så blev jo hele hans familie inviteret med, og det var jo ikke anden jernbanefolk, de fleste af dem i hvert fald, ikke? Og der var lidt post også, fordi min farfar, han var jo post, og omvendt, så var der jo mange af
at Peter Mortensens, som boede i Anderslev, hans døtre der, de havde været ekspatriser rundt omkring. Så det var alt sammen hyggeligt at være sammen med. Og det er nok derfor, jeg måske har fået lidt af jernbaneinteressen, både for Præstøbanen og for Køge Ringstedbanen. Så var der noget, der hed Bjæverskov Mølle. Det lå kun en kilometer derfra, og der var en mini-perron, og den blev så senere afløst af en større perron lavet af sveller. Så var der Græsmark Trinbræt, 12,9 kilometer fra Køge. Det var også et fra 29 til 40, og man havde omkring 1918, der startede man med at læse roer der, men det blev fjernet omkring 1930. Så var der Gummersmark, og de sidste par år, der var der bygget en speciel galjekran dernede, og Københavns Vandforsyning, de sendte ær til vognlandingsgods derned, og det gjorde, at den kran, der var bygget der, den blev brugt til sådan en enkelt vogn eller to. Gørslev gård, Trinbræt, det store gård dernede der, den havde også deres eget fra 1929 til 40. Så nåede vi til Østervang, og Østervang, det var sådan en allerede fra starten en stationforstander besat. Og en, der hed Dollerup, som vis kone, hun var meget interesseret i at lave lidt ekstra penge, men det måtte banen jo ikke reklamere med, at der var kan man sige, damefrisørsalon op på første sal. Så hun gik jo sådan rundt og sagde, at hvis I skal klippe, så skal I gå ind ad bagdøren. Og så kan I komme op ovenpå, og så kan jeg klippe jer. Og det tjente hun mange penge på, ikke? Og Østervang, det var sådan en krogen lå lidt over på den anden side, og på et tidspunkt, den lukkede jo først mange år efter, at banen den var lukket. Og sjovt nok, da jeg var der en gang i slutningen af 60'erne, der var signaler fra Østervang. Det var flyttet om i Krohaven oppe på Østervang, så der kunne man hejse signaler, og så kunne man bestille bøf og ellers hvad der var. Så var vi nået vi til Nyvang Trinbræt. Det var et af dem, som var etableret også fra starten. Og der var sådan set to steder. Trinbræt, det lå lidt inde på marken, men man lavede så et trinbræt nede ved vejen og med en 50 meter perron. Og så var folk fri for at gå op den vej. Lidt længere, en kilometer længere frem, der var noget, der hed Enghave Trinbræt. Det blev også lukket i 40'erne. Og så kom Ørslev station, som var en lige så stor station som Østervang. Der var krydsningsspor, men det blev senere fjernet, og så var der så et ekstra sidespor med en enderampe op til varehuset. Og så den store gård, der hed Ottestrup. Den havde sit eget trinbræt, og det blev, efter det var sådan et gammelt forfaldet, der var faldet sammen af træ, så blev der muret et fint trinbræt, som gården selv bekostede. Så var der noget, der hedder Prøvegårdsvej trinbræt. Det var også sådan noget landevej,
Og så nåede vi til Farenløse station. Og det ligger i et noget, der hedder Nordrup distriktet. Mosevej trinbræt, også fra 29 til 40. Så nåede vi Fredsgård trinbræt, og det blev også anlagt med et sidespor til Ruhr, og eksisterede lige til sidst. Det lå faktisk noget nede i det der hedder Tvingelstrup, og der ligger et forsamlingshus i dag, og det er ikke ret langt derfra, der havde man det. Stegestøv station blev som sagt bestyret af en stationsmester, men senere hen af en ekspeditrice, og i dag der er der, hvis man kan sige det sådan på den vej, det er ikke noget jernbane. Så nåede vi til Havbyrd, som også var med fra starten, og der var en stor perron, og der var også et sidespor. Og så nåede vi ned til noget, der hedder Tolstrupvejen. Det er også sådan en vej, der går forbi, hvor de holder, og den var faktisk allerede nedlagt omkring sidste 40'erne. Og så når vi endelig Ringsted station. Ringsted station, den er jo ombygget nogle gange, og der er jo Ringstedbanen jo blevet så ført ind. Og Ringsted station er jo, var jo dengang sådan, der havde de jo deres egen station, Ringstedbanen, indtil den blev bygget om. Så det var rigtig, rigtig mange steder, at de skulle holde. Og som man siger, det tog også næsten en time hver vej at køre. Også fordi, at den var nedsat hastigheden. Vi har de her 10 plancher, og hvis vi lige skal hurtigt løbe dem igennem. Vi starter med den første planche, det er arbejde på banen. Der har vi nogen, som er ude og besigtige de forskellige områder. Og der er et tipvognslokomotiv, som er ved at nivellere jernbanestrækningen. Og her er vi ude på inde ved Køge Vest, hvor de er ved at lægge sporet. Og det er de her anlægsarbejder, eller også kaldes banebørsterne. Så er der, hvad der er lavet, nummer to, banen på tryk, det er, hvad der er skrevet om, både lidt i starten, men også efterhånden, da man lavede indvielsen. Og der er så lidt udpluk fra banens første køreplan, der er nogle partier ude fra Lellingeskoven og lidt nede fra Køge Strand. Så har vi linjeføringen, som er lavet på den tredje planche, og den er jo sådan set efter den nye, man kan så se de røde linjer der. Dem, der går her langs med den, det er jo sådan set dem, der var tale om før, men den, der går op den øverste der, og hele vejen skråt ned og ned omkring, helt ned til Sneslev og så op til Ringsted, det er den oprindelige. Vi har omtalt de personer, der har været med til at planlægge og opstarte banen. Der var en, der hedder Talsrud Alfred Sørensen,
Og der var, borgmester William Vitussen var nede, en arkitekt Sylov, som var med at lave tegningerne. Så var der redaktør Frederik Olfert. Han gjorde meget for at få banen opreklameret og var med på et tidspunkt i sekretær i udvalget. Og så har vi den første driftbestyrer, Axel West, som bestyrede fra 1917 og så til 36 under krig, og blev så konsulent ved banen. Så indviger vi banen den 4. august officielt. Der var så kørt dagen i forvejen den 3. august, men den officielle, den hedder den 4. august. Og der er et tog her, som festpyntet med lokomotiver og banens personvogne inde på Køge. Og man kan skimpe lidt af jernbanehotellet kaldet Kalunda. Her er vi i Bjergerskov, hvor der er sat op, og lokomotivføreren og de forskellige girlander er lavet. Og vi er i Farenløse og i Sleslev Østervang, og her er vi, ude i Ringsted ved den midlertidige station, der blev lavet. Så har vi de stationer, der blev bygget. Vi har her den sidste dag, 31. marts, det er Køge Vest station, den første station, eller trin, træbygning, det er her. Skinbussen, den holder her. Og så har vi den lejede motorvogn, der hedder ØSJS M3, og den købte Østbanen i 61 fra Næstved Præstø Jernbanen. Men det var således, at remisen brændte jo ude på Køge i januar 63, og ligeledes 8 dage efter, så brændte værkstedet nede i Hårlev, og dermed også et par motorvogne og nogle rutebiler dernede. Så derfor så måtte de låne Østbanens M3, det var en dobbeltrettet motorvogn, og de havde i forvejen lånt ØSJS M1, så de to motorvogne, de kørte faktisk den sidste dag. Den der motorvogn ØSJS, den erhverv Østjyllands Jernbaneklub i 77, og den har indtil dato kørt næsten alle klubbens ture i 45 år, som klubber har eksisteret. Køge Vest er her, efter at sporene er taget op. Det var den lille bunkerlov, som man siger, der blev bygget i 34. Og man går ind her i ventesalen, så er der ind til togkontoret. Det er togkontoret, og så går man ind her. Det er den direktørens indgang og direktørens kontor der, ikke? Herop har vi et af Køge Ringstedbanens personvogne. Det var således, at man på et tidspunkt, der solgte man sine egne personvogne for at få nogle penge. Og i 56-57, der sammen med den motorvogn, der hed M4, der købte man en tilsvarende FE-vogn. Og det blev sådan set den sidste personvogn, de fik på banen. Vi har så Farenløse station her, og vi har Østervang, og herop, der var det, at fru Dollerup, hun klippede sine damer. Udover, som I omtalte, alle de mange holdesteder, trinbrætter også kaldet, så var der nogen med fast hus, og nogen var bare en almindelig perron. Her er Køge Ringstedbanens første stationbygning i Køge. Herover der ligger statsbanestationen, ikke? Og her der kunne folk stå inde og holde sig lidt i skjul for vejret. Og de to her, var så nogle små kontorer, men da den nye station blev bygget, der blev de der lagt til sådan noget lagerrum. Her har vi Københavnsvej set ned mod Køge Ringstedbanens remise. Herude ligger Værfsgården, og her er det den modsatte vej, Københavnsvej, den ligger her, og så kører man herud. Herude der kører hovedvej A2, den kører over, og man kommer ud over Ølbyvej og nede ved Køge Stadion. Yderholm Trinbræt, hvor kroen lå bagved, som havde mange udflugtstog.
her er vi med et damplokomotiv og en udflugtstog den 18. i 11. Det var det sidste damptog, der blev kørt på banen, udført af Dansk Jernbaneklub den 18. november. Så kan du se her, der er 1 og 2, det er lokomotiverne, og her får en Østbanes nummer 7 for vand i Ringsted. Og her er det assistent Madsens datter foran den triangvogn, som var en prøvetog, kan man, eller en prøvevogn på et tidspunkt. Her er det samme. Og her der en af de sidste tid i februar, hvor der var meget snevejr, der lånte man en motorvogn fra Køge Ringsted, eller fra Odsaders jernbane, Høverso jernbane, den blev afsporet af en mælkebil og blev bare sat ind på marken, og så blev den pillet frem, når al sleen den var væk. Banen set fra luften, det er en nogle billeder, som køarkiverne har fundet frem, taget omkring 849 af de forskellige steder på Køge-Ringsted-banen. Der er nogle af stationerne taget lidt ovenfra, ikke? Og der er et stort billede her af Køge-området også. Og så når vi til nedlæggelsen. Og det var sket den 31. marts 1963. Og det var jo en sorgens dag, og der var det, der kunne køre. Det var en skinnebus, og så var det to lånte motorvogne fra Østjyllandsk Jernbane. Det sidste tog fra Køge Vest, det kørte omkring lidt over 8, og det var en skinnebus. Og om eftermiddagen, der havde man et tog, som kørte omkring klokken 4, og det holdt op i Ringsted en 3-4-5 timer, og kørte så tilbage igen som det sidste tog, omkring klokken 21.30. Der har vi så, jeg kan sige, at det var meget pudsigt der, for når, om søndagen, når de kørte med toget der, så det tog, der kørte skinnebussen, der kørte fra Ringsted der omkring klokken 9, det skulle køre til Ørslev, så skulle motorvognføreren gå ind og ringe til Ringsted og fortælle, at nu var han kommet til Ørslev, og så kunne man sende det sidste tog, gerne en triangelvogn dernede af. Og når skinnebussen, den var så nået til Køge Vest, så kørte den ud og kørte remise, og når det sidste triangelmotorvogn, den kom til Lellinge, så ringede Lellinge ind til Køge Vest og spurgte ad, hvordan kan jeg få lov at køre videre til Køge Vest, og det kunne han som regel gerne, så på den måde sparede man lidt personal. Og jeg vil sige, at vi slutter ikke her. Vi har en bustur, og det kører vi den 15. oktober, og den starter i Borup omkring kl. 10, og vi er hjemme igen i Borup kl. 10. Og vi kører rundt og kigger lidt på forskellige seværdigheder. Vi kører langt Køge Ringstedbanen og kigger, hvad der er tilbage, og vi kommer ned og besøger Østjyllands Jernbaneklubs nye areal. Så jeg håber, at jeg vil se forbi, både her i Nordeas dejlige lokaler og på vores bustur. Så hjertelig velkommen begge steder. Tak for i dag.